Velkommen her til Bentes Havnesauna. Ja, det er rigtigt, det er nemlig en teaser, en såkaldt lille reklameblok på mit nye talkshow. Og det banker på døren. Jamen, hej Gert. Tillykke med sendeflagen. Jamen tak skal du da have, det er da dejligt. Kunne man lige møde sig ind her en gang her? Kunne man få lov at lige komme over her og se en gang her? Henrik, flyt lige numsen, og Gert beder dig så pænt om det. Ja, det var fint. Hold kæft, det er varmt herinde. Det er jo som en sauna. Jamen det er simpelthen fordi det er en sauna, Gert. Det kan jeg godt fortælle dig. Nå, jamen hvornår starter du med at sende? Jamen jeg er jo sådan set startet, Gert, men det er jo bare en reklame, ikke? På den måde. Henrik, hvorfor står du deroppe og ligner en torsk, Henrik? Så... Ja, det var så det. Vi håber så, det bliver bedre næste gang, for det her var det ikke så lige så tight, som man ønsker. Så vel, ja. Det er godt. Jamen. Hej, hej. Hej. Hej, hej.